Her er Jimmy og Uffe. De er begge to 1 år gammel. 2 smukke brødre, som er virkelig glade for hinanden. De er indekatte, og de skal ud sammen. De var fundet i en papkasse fra en dyreværnets tyr. Så vi håber virkelig, at en dejlig familie kommer snart og hente de 2 her. De spinder virkelig, virkelig højt lige nu. Skal du også sige hej? Hej. Det er så dejligt. Kom og mod dem.